Ja, jeg hedder Rune, og jeg vil godt give definitionen på en differentiabel funktion. Jeg tager med at tegne en differentiabel funktion. Det ser sådan her ud. Og ned op her, og så stiger den bare. Det jeg vil bevise med det her, det er, at jeg har et punkt på grafen, som jeg kalder for x0. Det ligger lige her. x0. Og så har jeg en tangent, som kommer herfra og ligesom lige rammer grafen i det her punkt. Det punkt, der er lige her. Det er min tangent, det her. Og så har jeg min sekant, som kommer herfra og har, som tangenten ikke har, det er, at den har 2 punkter på grafen. Så den kommer herned fra, lige rammer punktet, skubber op. Det er min sekant. Og den har så et punkt lige her. Ja. Og nu vil jeg så tegne en ikke-differentiabel funktion. Nå ja, nej. Det der så sker ved det her, det er, at jeg kan se, at hældning på sekanten går mod hældning på tangenten i x0. Og der skubber den sådan der. Og nu vil jeg så tegne en ikke-differentiabel funktion, som ser lidt anderledes ud. Og så et punkt her. Her har jeg også kan jeg også tegne en sekant, som går igennem 2 punkter på grafen. Fordi jeg har et punkt lige her, som så går op her. Det er så min sekant. Ja. Og den har så også et punkt, som ligesom den anden graf herover, som også man også kalder for x0. Og så går den her deroppe også. Den er ikke differentiabel, den her funktion. Ja. Og stop den.